Yes. Op. Det vi har lavet i dag, det er en kamp med en malerspand og en pensel. Og hvis man sådan lige kommer ind og ser, hvad det stadie vi er på lige nu, så kan det virke totalt rodet og uoverskueligt, men det er simpelthen at koreografere gangen eller bevægelsesmønstret. Ja. Når det så er på plads, så skal alle de her bevægelser motiveres. Hvorfor kommer spanden op til ansigtet? Hvorfor kommer den til maven? Så kommer der musik oveni, så det skal ligge på bestemte tidspunkter i musikken. Og når alt det så er kogt sammen, så skal alle aftaler jo glemmes. Og bestræbelsen er så at få det til at se naturligt levende ud. Det er når det er sådan lige i øjet. Og det kræver bare gentagelse, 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 gentagelse. Træning, træning, træning. Indtil det sidder der til sidst.